Hej alle sammen, hvad så? Hej, hvordan har Velkommen I det? til Danish Tube Café. Ja, jeg har det godt, tak. Hvad med dig? Eller hvad med jer? Ja, jeg er fint. Jeg har det fint. Ja, det er fint. Sådan, det er godt. Hvad med Stille dig? og Diana, har du det godt? Nej, det er godt. Har I noget at drikke? Milk tea? How do you say it? Milk tea? En mørk te? Sort te? My ring light is... Anyway, milk tea. Ah, te med mælk. Okay, det er meget yeah, britisk. Ja, te med mælk. Jeg har en argentinsk mate. Kender I det? Nej. Det hedder yerba mate, og det er bare en slags te. Som man har de her blade, the tea leaves, og så putter man bare vand i, kogende vand, og så sutter man gennem det her sugerrør. Det er meget godt. Okay, lækkert. Det er meget lækkert, faktisk. Jeg har fundet en hjemmeside, eller jeg har ikke fundet den lige nu. Jeg fandt den for lang tid siden. Men jeg huskede den i dag, og det er en sjov hjemmeside med en masse quizzer og spil og samtalsemner og alle mulige ting. Kan I se min skærm nu? Ja. Yeah. Jeg tænkte, vi kunne bruge det som inspiration, og så også lære hinanden bedre kende. Nu kommer Catherine også. Jeg venter lige på, at hun er med. Hej Katrin, velkommen. Hej alle sammen. Hej alle sammen. Hej. Katrin, vi sidder og kigger på en hjemmeside, som jeg har brugt for lang tid siden. Og der er en masse forskellige quizzer og sjove ting på denne hjemmeside. Og en af dem hedder, hvem er mest tilbøjelig til? Hvilket er ligesom at sige, who is most likely to this thing? Så jeg tænkte, vi kunne bruge det som inspiration og se, hvem i gruppen her tror vi er mest tilbøjelig til. Og så lad os se, hvad for nogle eksempler vi har. Det er en masse, så jeg vælger bare et par gode eksempler. Og det kunne være, hvem er mest sandsynlig eller tilbøjelig til at blive en berømt filmstjerne. Hvad synes I? Jeg synes måske, det er Diana. Who is most likely to become a famous movie star? Wait, are we going to like choose from the four of us? Ja, det synes jeg, vi skal. Hvem er os fire? Okay. Liam! Du synes, det er mig? Okay. Måske. Altså, jeg laver videoer på YouTube. Det er sådan et skridt i den retning, måske. Yeah, and also because of your animated personality. Okay, yeah. Det kunne godt være. Det giver god mening. Hvem er mest sandsynlig at blive sår over de mest dumme? Sorry. Hvem er mest sandsynlig til at blive sur over de mest dumme grunde? Okay. Altså, sproget er ikke så godt på den hjemmeside, og jeg tror, det er fordi, den er blevet oversat fra engelsk. I think it's been automatically translated. So sometimes the Danish is a bit off. Yeah, sur over de mest dumme grunde. Yeah, I would say er, ikke over. Sur er. Eller sur over de mest dumme ting. Jeg tror faktisk også, det er mig, men hvad synes I? Who's most likely to get angry, annoyed over stupid things? Jeg kender jeres ikke godt nok for at sige. Og hvad med dig, Katrin? Er det noget, som du kan finde på at lave? Eller at blive? Kan du blive sur over lidt dumme ting?
Jeg håber ikke. Nej. Hvad med dig, Pedro? Er det noget, som du kunne finde på? Måske mig. Jeg kunne blive sur. Nogle gange jeg prøver at snakke dansk. Okay. Jeg kan ikke gå der. Okay. Jeg kan blive sur. Yeah. Jeg kan godt blive sur og dumme ting. Ej, undskyld, hvad siger du, Pedro? Ja, faktisk, jeg prøver at læse så mange til dansk. Det er lidt irriterende, kun ikke snakke lidt dansk. Ja. Men du kan jo, du kan tale dansk. Ja, ja. Du gør det nu. Ja, jeg prøver. Ja. Jeg prøver, ja. Men det er det vigtigste også. Jeg prøver lige at finde min pen, en kuglepen her. 2 sekunder. Faktisk, jeg aftaler med min fagforening næste onsdag. Mm. Jeg skal operate. Så jeg skal introducere mig selv, hvad kan jeg godt lide, Altså på dansk, mener du? Ja, på dansk, ja. Sådan. Mm-hmm. Mm? Nå, men du skal ikke blive sår, når du gør det. Ja, jeg vil. Ja. Jeg tænkte, at jeg nogle gange kan blive lidt sur over dumme ting, ligesom hvis jeg ikke kan lukke døren, for eksempel. Luk nu, dumme dør. I can't close the door, and I'm like, close, stupid door. Mm. Det er lidt dumt, men sådan kan det gå. Mm. Hvem er mest sandsynlig til altid at være glad? Jeg synes, det er Pedro, faktisk. Du er meget smilende. Ja, yeah, fordi i dag der er lidt vejr, det er varm i Danmark. Men er du også glad, når det regner? Det er spørgsmålet. I can godt lide også, når det regner. Mm. Fordi det er ugligt. Stå i hjem and lutter. Regner. Ja, at lytte til regner. Ja. Ja. Husk, at vi har her lytte og kuglepennen virker ikke så godt. Og så lyd. Det er bare lyden af regnen, men man lytter aktivt. Mm-hmm. Giver det mening? Mm-hmm. Jeg forstår godt. Sådan. Hvem er den her nummer 9? Hvem er mest sandsynlig til at glemme vigtige fødselsdage? Er der nogen af jer, som glemmer fødselsdage? Ja. Catherine, du laver den her. Det er ikke mig, fordi jeg har en lille app, som minder mig. Men, hvilken app bruger du? Jeg synes, at normalt mænd har mere problemer med at glemme fødselsdag. Mm. Hvad synes I? Jeg er faktisk enig. Det er noget, som jeg personligt har svært ved, må jeg sige. Og ligesom dig, Catherine, jeg skal have den i min kalender. Og selv hvis det er i min kalender, så kan jeg også stadigvæk glemme, hvis jeg kommer i gang med noget andet, jeg har travlt med ting. Og jeg tænker på andre ting, så jeg tror ikke, det er, at jeg glemmer, men det er bare, hverdagen overtager, så tænker jeg, oh shit, det er, du ved, min mors fødselsdag i dag, nej, jeg skal ringe. Hvad med dig, Diana? Jeg tror måske, du er meget organiseret, eller du er god til at huske fødselsdage. Are you good at remembering birthdays, or do you forget them sometimes?
back in the day I was, but now I tend to forget. Okay. Du siger, i gamle dage var du god til at huske, men nu er du ikke god til at huske. Er det det? In the olden days, you were good at remembering, but now you're not so good. Is that what you meant? Yeah. Okay. Fair enough. Jeg er dårlig med Dayton. Er du dårlig med, hvad hedder det? Dårlig til Dator. Dator, okay. Ja. Yeah. Det er faktisk også, jeg synes det er imponerende, når folk kan huske præcise datoer. Ligesom, jeg kan huske mandag den 7. juni, der lavede jeg den her, og jeg havde det her trøje på, og det, det, det. Ja, min bedste friend Facebook, besøgte mig og notificerede mig, når min veninde går fødselsdag og er fødselsdag. Og du har nogen som jeg bruger appen for Facebook. No, okay, yeah. So Facebook and beskendte mig, når andre veninde går fødselsdag og har fødselsdag. Ja, sådan. Lad os tage et par flere. Hvem er mest sandsynlig til at bekymre sig om små ting? Who's most likely to worry about small things? Mine børn vil sige, at det er mig. De tror, at jeg er bekymret hele tiden. Men jeg er ikke enig med dem. Hvad siger de, at du bekymrer dig over, som er en lille ting? Godt spørgsmål. Sandeligvis om ting at I can't think of the word with okay. Regard to things that in deres liv, so jeg er lidt bekymret hvis deres syg, for example. Just de bliver syg. Ja, og hvis de har lille problemer. Men faktisk, jeg er ikke så bekymret som de tænker. Jeg er mere nysgerrig. Jeg vil skøre i deres liv. Når jeg... Hvad med, hvis de rejser, for eksempel? Ja. Men hvis jeg spørger dem om deres liv, de tænker, at jeg... de tror, at jeg er bekymret for dem. Nå, det er bare kærligheden. Det er normalt. Jeg kan huske, en af de første gange, jeg rejste, så blev min mor meget bekymret. Men ikke bare bekymret. Hun begyndte at sige de vildeste ting. Ligesom, nej, men du kender dem ikke. Og hvad nu, hvis de låser dig ind eller ned i kælderen, for eksempel? Oh no, you don't know these people. What if they like lock you in the basement or something? Snakker du om mor? Jeg har talt med dem online. Jeg ved, hvem det er. Meget sjovt. Men sådan er det at være mor og mormor, farmor. Normalt. Lad os tage lidt mere. Hvem er mest sandsynligt til at græde på et offentligt sted? Who's most likely to cry in public place? Mm.
Jeg kan ikke huske sidste gang, jeg kalder. Du er en stærk mand. Du er bare så glad hele tiden, det er derfor. Måske kunne det være Diana. Diana, er du måske lidt sensitiv? Måske. Could you be a little bit sensitive? That could be me. Det kunne også være mig, faktisk. Det kunne sagtens være mig. Jeg er også meget sensitiv nogle gange. Men jeg tror ikke... Ja, det ved jeg ikke. Hvad med dig, Catherine? Er det noget, som du kunne finde på? Eller jeg græder ikke ofte i, på en offentlig sted, fordi jeg arbejder for mange, i mange år for en høj teknologi virksomhed. Det var mest de mest erfarne var mænd, og jeg lærte at ikke græde der. Så ja, nu jeg vender mig at ikke græde, men der er nogle ting at mig for mig at græde. For mig til at græde, ja. For mig til at græde, ja. Når min datter hennes bryllup, jeg græder der. Ja, og jeg græder så meget, at jeg kunne ikke tage foto. Okay. Jeg var glad, det var... Selvfølgelig, ja. Nogle gange jeg græder, når jeg var yngre... Da jeg var yngre, ja. Når jeg gik til biografen, de altid spiller O Canada for filmen begynder. Jeg græder altid, når de spiller O Canada. Det er sådan nationale sangen, eller? Ja, ja. Sådan. Her er et sjovt eksempel, jeg tager det som det sidste. Hvem er mest sandsynlig til at starte en dansefest midt i et seriøst møde? Who's most likely to start a dance party in the middle of a serious meeting? Ja, det er nok mig, ikke også? Jeg tror ikke, jeg vil gøre det faktisk. Det er ikke noget, jeg vil gøre, men ud af os fire, right, out of those four, it's probably going to be me, I think. Hi, Annie. Diana, can du lide at danse? A little, in lit. Lit? Okay. Lit. Yeah. Hvilken stil kan du lide? Kan du lide tango? Kan du lide... hvad for nogle andre stiler er der? Salsa. Hip-hop. Salsa, sådan, ja. Salsa, hip-hop. Hvad kan du lide at danse til, hvis du skulle danse? Hip-hop and folk dance. Sådan, ja. Lead ballroom. Ja. Hvad med dig, Pedro? Kan du danse? I soon as I had a little dårlig at dance. Yeah, you're dårlig til at danse. Yeah, men I can godly. Yeah. Men jeg full lidt genert nogle gange. Selvfølgelig. Hvis jeg kender, jeg ikke kender folk omkring mig. Yeah. Og en new style, men jeg plejer gå til den sted, til enjoy til at dance in sted. Tænker du, hvis du er på en bar eller? Eller i klubben? Ja, i bar og med min veninde, i en klub, ja. Ja. Sådan. Alene, jeg kan ikke gå der. Ja, sådan.
Okay, så jeg har sendt et lille Jamboard i chatboxen. I må gerne åbne det også. I've sent a little like a whiteboard thing in the chatbox. You can also open it. I'm going to reshare my screen anyway, so you can also see it. And one question that I keep get asked, I keep being asked, can't speak anymore. It's spørgsmål som folk hele tiden spørger mig. Det er, hvordan jeg har lært dansk, selvfølgelig. Og jeg tænkte måske, at I har nogle tips og tricks til at blive god, fordi I er ret gode til dansk nu. You guys have been learning Danish, and you've gotten really good at it. So I thought maybe we could make a little list here, tips and tricks to learn Danish. Mm-hmm. So you should be able to write in here actually now you've got the link. Mm-hmm. So if you want, the most obvious one, of course, som jeg altid siger, det er ser film og TV. Det vil vi alle. Det skal man gøre. You guys watch as much TV and movies as possible. But what I always say with that as well is, don't get too hung up on having to understand everything and having to have subtitles in your language, for example. You can watch a Danish movie with Danish subtitles, and even if you're a beginner, doesn't matter, because you get it into your system. And that's what you need to do. You need to keep getting into your system, even if you're not understanding it, because you pick up the rhythm. Podcasts, selvfølgelig, yeah. Of course, we have my podcast, Danish Tube Podcast, mm-hmm. which is for Danish learners. But do you have any other recommendations, Anbefaling on? Any specific podcast that you like, Anbefaling on? Ja, jeg kan godt lide, men jeg kan ikke huske velnavn af hun. Men jeg kan godt lide lyde no total mel hun. Hun er danske, men flytter til Frankrig. Ah, det er Lotte. Hun er Leia, også i Frankrig. Ja, det er Lotte. Ja, taler langsom. Hun taler meget, meget tydeligt. Hun er meget sjov også. Ja, hun er virkelig en sjov type. Ja. Nu kan jeg ikke huske, jeg har ikke min telefon med. Jeg kan ikke huske hendes Instagram, men det er noget som Danois eller noget som det, fordi hun bor i Frankrig også. Yeah. Something like that, Danois, or something like that, I think. Jeg følger mange danskere på Instagram, sådan. Var det dig, Catherine, eller? Ja, det var mig. Ja. Og hvad mere kan du fortælle om det? Jeg følger Nearly Danish Dame. Jeg kan ikke huske alle deres navn, men École Danoise. Hvad var det, sagde du? École Danoise, den... det var den, vi snakkede om, ikke også? Det var Lotte. Ja. Jeg får jo... Tænk Lasse. Annie i Aventureland, den japansk man, Jesse in Denmark. Sådan, og disse alle sammen, de er mennesker, som også lærer dansk, ikke også? Ja, nogle af dem er mennesker, som lærer dansk, danish, men jeg følger Umut Zakaria, hennes kæreste, Johan Heveshow. Sådan. Frederik Havn. Du har mange. Du skal, jeg synes, du skal skrive en liste i vores WhatsApp-gruppe måske, som du kan dele med de andre. Noget, som jeg tænkte er meget godt, og var det dig, Diana, som har skrevet det her TV-appen? Nej, var det Pedro, Catherine, hvem har skrevet det her TV? Det her TV-appen. Ja, det her TV is of course great. Det er meget godt. Det er meget godt, DRTV appen.
Yeah. Fordi du kan, sætte subtitles. Yeah, undertekster. Undertekster, yeah. Also, du kan see manga slags TV programme for barn, for for teenager, for films also. The Malgot series danska. Yeah. I can godly. Mm. So then. Så er der nogle andre, de klassiske, klassiske TV2, TV2 Syd er også derude. Hvad mere der er Viaplay, hvilket er lidt mere som, som Netflix-agtig. Mm. Men da du sagde, det er, jeg tænkte, on Instagram for eksempel, det er, you should also follow on Instagram if you're an Instagram user, det er nyheder, and then all the different news channels and things like that. But then also try to find channels that talk about things that you're interested in. Naturally, mm-hmm. because if you already know something about the topic, like Catherine, I know you're quite involved in climate change and all those kind of things. So, for example, vegetarforeningen. Did you hear vegetarforeningen? You have a check. I will check after. But there's a couple of, for example, Instagram pages where they have a lot of focus on that topic. So you should try to find those things that are making content about that. That makes it easier for you to learn because you already know about the topic. So, familie. Øv dig regelmæssigt, selvfølgelig. I learn Bogen, Boga. I learn, yeah, I learn Boga. Ja, Boga. Fra biblioteken også. Sådan. Faktisk, jeg har skrevet en en chatgruppe. I am befailing for fatter. In chatgroup. I can ikke the noun. Men du finder den bare. Selvfølgelig her har vi Ødej. Det er meget generelt selvfølgelig, men vi har disse ting. Så har vi for eksempel, det kan også være musik bare. Yeah. Music is super underrated. You should listen to as much music as you can. Not always easy to find the music you like, but if you look at it as a learning thing, as opposed to finding something you might is better if you like it. But the system that I've used a lot when I first started was listen to a song and first, hvor meget kan jeg forstå? How much can I understand? Then after, get the lyrics and read it. How much can I understand now? Og så oversæt det hele and then translate everything. Now you understand everything, then you listen back. So you've had, you've listened to the sound, you've learned new vocabulary, and it's also kind of fun because it's music. So it makes it like, dig for tungt på den måde. Sådan, tag en klasse, selvfølgelig. Det skal man jo gøre. Og det kan man gøre her som medlem. Og være tålmodig og vedholdende. Sådan. Patience and keep going. Nogle andre sidste tips? Læser historie. Jeg har en bog af dansk historie. Ja, det var godt for mig, når jeg begynder at lære dansk. Det er lidt for nemt nu for mig. Jeg har læst dem alle. Men derfor du er så god nu. Jeg vil gerne dele noget med jer. Det vil jeg ikke, hvis det er rigtig mål. Jeg prøver nu at læse teksten. Men når jeg læser teksten, jeg prøver at oversætte til min min sprog. Bare læser i min sprog, oversætte
oversat til min sprog, når jeg læser. So you read something in Danish and you're translating it as you're reading it. Yeah, men det vil jeg ikke det rigtig mål du går der på den mål. Jeg synes bare det er en del af det hele. For me, it seems like it's a part of everything because it's just one way. Why not, right? You're forcing your brain to think, what is this in my language? What is this in my language? So that's one way to learn. But then you could also read back another time and not do that and just read and try to get a general gist. Because there's two ways, right? When you're at a lower level, maybe you might be just trying to get the general idea. But then once you read a higher level, then you can zoom in on the words and you want to understand exactly every small detail. So that's like two different methods of reading a book. Maybe you just want to read and relax and get the general gist, and that's also okay. For me, the important thing is it's a little difficult, but if you could find books that also have audio, even better. Okay. Because the problem often I see is that if you read something in your own mind, you're not sure how to pronounce it, and you start pronouncing it wrong, you know, then it's hard to get out of that habit. Mm-hmm. Yeah, they're rigged, yeah. Communiquer bilre mel andre persona. Yes, and also about Taylor. Men Liam, nog gang I voel lit merkli. Fordi jeg tænker, det vil jeg ikke vise jer, jeg tænker først på min sprog, bagefter siger på dansk, og bare siger på dansk. Du kan forstå. Fordi, hvis du kan, så er det selvfølgelig bedre, hvis du bare taler dansk, uden at du skal først tænke. Nogle gange så skal du, men pointen er, at du når et niveau, hvor du ikke skal gøre det mere. At det bare kommer. For eksempel nu, når jeg taler til dig, jeg tænker ikke på engelske ord. Jeg tænker, jeg siger bare danske ord, ikke? Så det kommer ud på den måde. Det kommer ud naturligt, Så det er det, du skal hen imod. Men hvis du er det sted lige nu, hvor du skal tænke på dit sprog, så er det også helt okay. Det er bare en proces. Yeah. Noget, som vi ikke har her, fordi vi har det meget normalt, at vi har alle de her digitaliserede metoder. Because alt det her, det hele online, det hele digitalt, men vi skal også bruge det her mere analoge metoder, måske, kunne jeg kalde det. These are also really underrated. The old school analog methods, like flashcards, physical flashcards, make your own flashcards is something that I've used, where it doesn't have to be anything wild, just a piece of paper. Draw something, like you don't know the word for scissors, fine, so draw some scissors, write the word every day, flick through your little cards. In podcast do like a podin do anger podin door then fast card. Yeah. Hvis du har en liste, for eksempel, på din dør, og du siger til dig selv, okay, jeg må ikke åbne den her dør, før jeg har læst den liste. Label things around your house, exactly. I had the problem, and I may have again said it on the podcast, where I just could not remember knife and fork in Spanish. And every time someone asked me, I was like, damn it, I can't remember it. So I put stickers in the drawer, so every day when I went to get one, I could see the words, and eventually it started to stick. And now I still have a little bit like, what is it? But doing those really old school, like simple things in your house, labeling stuff, writing as well. Something I don't understand is when people in my classes are not taking notes, and I say to them, you know, take some notes, watch something, and they're not doing it, and I just think, you're missing out. Because even if you don't use those notes, there's some kind of, I'm sure, scientific thing behind the connection between your handwriting it and it connecting to your brain and helping you remember. You can throw it away after, it doesn't matter. But it's like I have notes here, like
and I've written random stuff, and I'm not going to use it for anything. I think it's just like in the moment, I thought that's I'm going to write it, and that's helped me to remember it. Yeah. So vad länge är du lära dansk, spansk, Liam? Spansk, jag tror, let me say. Faktisk i relativt mange år, sådan on-off siden 2017. Ah, okay. Du har godt det. Ja, mas or menos. Nogenlunde, ja, yeah, mere eller mindre, more or less. Ja, yeah. Sådan. If you think of any other cool things or other resources that you want to share, send them into the group. I just want to check, is there anything else here I can think of before we go? Jeg prøver at skrive sætninger, når jeg har lært nyt ord, fordi jeg kan ikke huske dem, hvis jeg bor dem ikke. Hvis jeg ikke bor dem. Ja, selvfølgelig. Ja. Begynd med grundlæggende. Var det dig, Diana, som skriver det? Basics? Ja, selvfølgelig. Pro-level basic vocabulary. Phrases that they can use. Yeah, exactly. If you're a complete beginner, you can still start speaking right away by using very simple fixed expressions. One thing that I've used, and it's a bit crazy, is talk to yourself, or talk to your dog, or just narrate your life. You know, I used to walk down the street practicing on my own, like, oh, jeg kan se et træ, og der var der en fugl, og nu skal jeg med bussen ind til byen. You can say it out loud, and it's better, right? No one's around. Just crazy guy speaking to himself. But even if you just say it in your head, it's practice. Another one, which may be okay or not for everybody, but it's okay to be comfortable with Danglish first until eventually you're okay with a full sentence with Dansk. It's a lot about confidence, right? So if you're also something I'm saying a lot to beginners right now is you need to be really comfortable with not knowing everything. And if you can be like that, then you have no problem. Because even when you reach a really high level, for example, like you, Catherine, if you're very comfortable to say, jeg vil det ikke, hvordan siger man på dansk? Hvad hedder det da på dansk? Right? Then suddenly you automatically come into this mindset of it's okay not to know everything. It happens to me still all the time. In class today, I didn't know, or rather couldn't remember, the word for magpie. Kender du det, Catherine? Nej, men jeg vil gerne lære det. Jeg er så dårlig til fugler og planter og den slags, men den hedder huskel. Huskel? Yeah, it's kind of funny because I think of it like house damage. Bit weird. Yeah. You know, skill can mean damage, get hurt in the house. Yeah. Anyway, I couldn't remember in class. I was like, jeg kan slet ikke huske det. Jeg har læst det før, men lige nu, så ved jeg det ikke. Jeg tjekker. Sådan. Jamen, så har vi en masse ting her. Det bliver inspiration for at fortsætte. Hvis I finder nogen, for eksempel TV-programmer, Instagram-profiler, så del dem. Mangler mere finde dansk kaster. Ja, find en dansk kaster, hvis du kan. Eller en dansk ven. En dansk ven, ja. Det er også fint. Personer på dansk, ja. Ja, nemlig. Der er nogen selvfølgelig i vores gruppe. Jeg kan huske det. John Joe, han har spurgt en gang, om nogle af jer vil mødes med ham for et small talk. Så det kan I selvfølgelig også gøre, hvis I har lyst. Ellers så pauser vi bare for i dag.
Tak fordi I kom, som altid, og vi ses på torsdag til vores gruppelektion. Sådan. Tak for i dag, alle sammen. Så tak. Vi ses. Tak. Vi ses. Tak. Hej, hej. Hej, hej. Hej.